Velkommen indenfor her i Unibet Expert TV-studiet. Ny Superliga-runde skal i gang. Randers møder Horsens. Og sagt, hvis man lige løber Horsens resultater igennem, det er kryds, kryds, kryds. Det er det. Jeg kan lade mig da lokke lidt, måske er en mere. Hvad lader du dig lokke af? Ja, men det kunne jeg meget vel lade mig lokke af også. Randers har jeg rigtig svært ved at blive klog på. Er de kommet i gang mentalt? Virkelig vigtig sejr for dem at vinde i Aarhus mod AGF. Horsens lavede det her flotte comeback, må være sprængfyldt med selvtillid. Og ham den gale træner, der hopper rundt derude på linjen. Altså, de må virkelig tro på, hvad han siger. For deres dødbolde, og nu også deres mål, vi etablerede spil, flotte individuelle detaljer, kan pludselig gøre ondt på store modstandere på de store stadions rundt om i Danmark. Jeg har i første omgang kigget på, at Horsens kommer på tavlen i kampen her. Det kan godt være, at oddset ikke er tårnhøjt, men så kaster jeg lidt ekstra penge efter det. Horsens scorer i kampen. Ja, det lyder ikke helt tosset, og jeg lader mig altså lokke, at det der kryds for fjerde gang i træk, kan det blive til en uafgjort kamp for Horsens. De præsterede, synes jeg, en rigtig, rigtig flot comeback i Brøndby, og de har også haft nogle andre kampe, hvor det ikke rigtig kunne have blevet til sejr, men så får de det der point. Og med Randers sådan en ustabil start, så synes jeg, det er faktisk meget attraktivt at få 3,4 her i talestund på de to hold, de deler i porten, og Superliga-runde nummer 4 indledes fredag aften i Randers.